Hallo, velkommen til denne video. I dag spiller vi Minecraft. Og det er ikke en hvilken som helst Minecraft, det er hardcore Minecraft. Så hvis jeg bare starter ud med at hakke noget træ. Det er nok sådan. Det er mere end nok træ, det der. Sådan der. Sticks. Jeg ved ikke med jer, men jeg plejer altid at lave øksen først, og så laver jeg pickaxen. Jeg føler bare, det er sådan bedre på en måde. Jeg gerne væk fra det her is. Gerne herover. Yes. Okay. Så flot er så. Sådan der. Hopper vi ned. Og så burde det være mad et eller andet sted herovre. Wow. Så er der i hvert fald mad til første dag. Prøv at finde får. Det kunne være meget fedt at finde får, så vi kan overleve første nat. Og village. Og får. Det er dobbelt op. 3 uld, det er nok. Så kan vi i hvert fald overleve første nat. Boom. Oj. Okay, jeg tænker village er næste stop. Der er også. Oj. Okay, nu er vi bare som kommer til at loot det her sted. Okay, jeg tænker bare, vi farmer lidt mad her. Kigger vi, om de har den der mand, som plejer måske at have diamonds. Sådan der. Der. Det var så meget heldigt at finde en village. Hvorfor kan jeg ikke? Sådan der. Kan jeg ikke heale, tror jeg vil sige. Der var tingene oppe i villagen sover. Og så, ja. Gul er faktisk med yndlingsfarve. Okay, men det her, der skal ikke være på dansk. Sådan der. Okay, det var både. Kom nu! Det er ikke nat. Det ligner altså nat for mig. Jeg synes, det er nat. Kom nu. Sådan der. Spiser lidt af healer, og så mødte ting, at vi går op til villagen. Wow, det var på den anden side. Wow. Nå, fint. Så må vi lade komme derhen. Ej, den går. Charmille. Har en 3 blok? Ja. Lidt særligt. Kom nu. Sådan der. Den jern, det har så meget været. Dejligt. Okay, nu har de ikke blacksmith. Den kat. Jeg vil gerne have en kat. Jeg vil gerne have en kat. Okay, I skal finde fisk nu. Så vi hopper ned, finder en fisk, kommer tilbage. Nu får der ground turtle. Hvorfor er de her? Hvorfor er de her? Kom.
Mange fisk. Jeg har kun én fisk. Vi har dræbt 2. Nå, okay. Baby drown. Men så er det spørgsmål er også, hvilken kat vil vi have? Den sorte eller den der orange? Ja, jeg tænker faktisk bare, at den er noget flere. Sådan noget. Hvilken side det derovre? Okay. Ja, men så tænker jeg aldrig, at vi skal fiske igen. Så går vi op. Tænker den der kat der. Og så tænker jeg måske, hvis vi når det, kun måske, at prøve at starte på vores hus. Okay, skriv lige med i kommentarerne, hvor mange af jer tror, at jeg ikke kommer til at dø i den her, i 2 første episoder. Den er katten med, der kunne være. Kom, jeg brugte 2 på, der giver ikke op. Sådan der. Så er det den her. Er det en kat, der siger det der? Jeg håber, det er en kat, der siger det der. Jeg håber ikke noget andet. Hvad er det der? Kom nu. Det var nærmere om den. Det er ikke synd. Hvis jeg bare panser efter nu. Ja, kom. Nu går den op. Kom. Okay, jeg søger lige op, hvordan man crafter det der. Så jeg kan tage den med mig derover. Okay, jeg har lige søgt det op, og det kan vi bare ikke. Så lige hurtigt. Jeg synes, det er net. Og jeg synes, det er net, der bliver meget net. Er det ikke net? Skriv lige kommentarer. Er det der ikke net? Altså, jeg sover med solen der. Sådan der. Kom. Kom efter mig, hvis jeg holder den i hånden. Men er det? Det er den flot, den har den der. Kom. Når hun tekterer. Hvordan her? Kom, hvor er den? Hvor er den? Så. Deroppe, ikke? Så. Det kommer. Jeg tror bare, den finder efter mig, så den løber rigtig langt. Hvad kan du? Nå. Der var der. Nå. En kat kommer automatisk, tror jeg, de har gjort. Det kunne man ikke i gamle Minecraft. Så alle jer nye seere, det kunne man ikke i gamle Minecraft. Den ville slet ikke følge efter dig. Og den vil slet ikke følge efter dig. Nu teleporterer den bare indtil der alene. Kan jeg ikke bruge til noget lige. Men jeg så kat. Jeg skal 2 katte. Jamen, jeg skal 1 kat. Jeg skal have 1 kat. Undskyld. Det kommer efter mig. Så nu skal vi bare over til her. Tror jeg, det er sådan. Jeg synes. Se heroppe, ikke? Deroppe. Og så begynder vores hjem deroppe. Help. Hvordan er det? Har klok? Okay, er det et fint sted at bo her? Her. Faktisk. Eller er det for småt? Jeg skal på den. Her nu, ja. 100%. Okay, nu tænker jeg crafter den. Jeg kan den ikke. Måske jeg. Oj. Okay. Tag noget træ, tænker jeg. Bygger
Ja. Kører til en skål. Om jeg kører til en skål, nu er vi så gør. Så fjerner vi dødet. Er det ikke bare klogt? Er jeg ikke bare klog? Okay. Det var en steaks. Og så mangler vi bare der over min sten. Her er sten ud til land. Og med det er ikke... Det kommer til at stå langt ud af. Tænker jeg laver en timelapse på af mig. Så fjerner hele det her lag. Indtil jeg synes lige bedinger med flot nu. Det var ikke lang tid, der gik før den blev udlukket var. Ved du hvad der sker nu? Jeg er nødt til at finde noget sten, inden jeg stod her. Noget sten der. Kom der. Burde det gå meget hurtigt. Ja, prøv at sige det der. Meget bedre. Nu kan jeg slappe af. Okay, tilbage til den der. Nu. Tilbage til timelapse. Hvad synes I? Tænker det her med mop til en base eller et hjem til at være meget flot. Måske sådan et glas hele vejen her og her hele vejen. Det ser flot ud fik vi. Nu er ikke bare den udsigt af solen, der er ved at gå ned, og monster, der er ved at dræbe andre. Det var jeg ikke, da jeg skal sove. Hvorfor skal ikke det altid komme? Hvorfor har du ikke øjne? Hvorfor har du ikke øjne? Jeg har brug for den her øjne, faktisk. Jeg ikke kan se, hvor den går. Men ikke kan se, hvor den går. Nu sover jeg. Så i dag hjemme er kær til din bybud. Næsten. Og vores kat ligger uden navn. Vores seng ligger. By the way, skriv lige ned i kommentarfeltet, hvad I synes, min kat skal ud. Men tænker jeg ikke, vi kan nå at bygge det hele nu. Så jeg tænker bare, at vi ses til næste video. Bye. Tusind tak for at se med, og så håber jeg, I kan subscribe. Det er helt gratis, for ikke at misse, hvad der sker i episode 2. Ses!